dag skal vi snakke om indvandrere. Vi har fanget Venstres Peter Juel Jensen. Synes du, at indvandrere skal have lov til at komme til Danmark, hvis de ikke gider arbejde, men i stedet leve på kontanthjælp? Altså, jeg vil gerne have et Danmark, der er åben for dem, der kan og vil. Så jeg synes, at indvandring, nu er der forskel på flygtninge og indvandrere. Jeg synes, alle indvandrere i Danmark, som har noget at byde ind med til det danske samfund, og som gerne vil leve under danske forhold, at de er velkomne. Men en forudsætning må være, at der er arbejde til. Synes du, der skal gøres, hvis dem, der kommer til Danmark, ikke gider arbejde? Hvis de ikke gider arbejde, jamen, så har de simpelthen valgt et forkert land, og så må de rejse videre, fordi så er Danmark ikke i stedet for dem. Så I Danmark, altså nu snakker vi om indvandrere, ikke? Jo. Hvis du som dansk statsborger ikke vil arbejde, så er der noget, du grundlæggende har misforstået. Og også hvis du er udlænding. Du skal ikke bare komme til Danmark og så tage del af vores velfærdsgoder uden at vil arbejde. I Danmark der er vi et samfund, hvor alle hjælper hinanden, alle betaler skat. Man kan ikke bare få, man er også tvunget til at yde. Vi fangede også Jes Christian Persson fra Dansk Folkeparti, som også har en mening om indvandrere. De indvandrere, der kommer til Danmark og begår kriminalitet, synes du, de skal sendes hjem, eller skal sendes i dansk fængsel? Jeg synes simpelthen, at man skal sende dem hjem til afsoning i vores eget hjemland. De skal ikke afzone i Danmark, de skal simpelthen afzone i de lande, de kommer fra. Der har de sandsynligvis også en lidt hårdere fængsler, men det er nu ikke det, det kommer an på. Men lige præcis som du sagde, det koster også penge, at vi skal have dem til at afzone i danske fængsler, hvor vi heller ikke faktisk har for meget plads i forvejen. Så hvis eksempelvis en rumæner eller bulgarer laver kriminalitet, indbrud, røveri eller lignende i Danmark, så synes jeg, at de skal sendes hjem til deres eget hjemland, og så skal de afzone det her. Det er faktisk en aftale, man ikke kan få lavet allerede på nuværende tidspunkt. Synes du, der skal være forskel mellem danskere og indvandrere i fængslet? Jeg synes det der med at sige, at vi skal have forskellige fængselstyper, det er vanskeligt, vil jeg nok sige. Det synes jeg ikke er en god idé. Det er en idé, som kommer fra de konservative for en få dage siden. Det er nok den, du hentyder til. Ja. Det kan jeg ikke rigtig se, hvordan man skal kunne administrere. Nej. Men jeg er klart tilhænger over, at de skal afzone i deres hjemland. Og det er den aftale, vi skal lave. Det er også billigere for Danmark, at man kan sende eventuelt en penge med til afsoning i hjemlandet, frem for de dyre danske fængselspladser. Det er i hvert fald løsningen.